så alle sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag der skal vi ud og møde Tinka fra Tinkas juleeventyr og Lasse. Altså jeg ved ikke om I følger med i Tinkas juleeventyr i år 2017, men det er skide god julekalender. Men i dag der skal vi lave en vlog, og vi skal ud og møde dem, altså Tinka og Lasse. Og så skal vi have nogle autografer, og vi har nogle tusser hernede og nogle hvide trøjer og sådan noget. Vi skal bare hygge, og vi tager nogle billeder og nogle videoer derude. Så vi ses. Vi skal køre nu, så vi ses bare derude. Hey. Vi har også Otto Lund med. Det glemte jeg lige at sige, men han er bag kameraet. Hej. Han filmer også en video til det her, så det bliver vildt hyggeligt. Bare film med. Det bliver vildt fedt, mand. Ja! Så er vi kommet herover, og vi skal ind og møde Tinka lige om lidt. Der er sådan en rimelig lang kø. Prøv lige at filme køen. Ja. Den er ret lang, men vi ses bare inde i byen, når vi har mødt Tinka og sådan noget. Ja, vi ses her. Ja, vi har en, der er sådan lidt. Må jeg tage et billede af dig på en lille trøje? Den der lille skrædder der. Og herom der er der alle mulige andre tøj. Tinkas tøj og sådan lidt der. Der er Lasses tøj. Det er Lasses nissetøj. Ja. Og det er hans normale tøj, det derovre. Ja. Og nej. Ja, og vi står så inde i det her lille fine tinghus. Der er ikke så stort, og der er ikke så meget plads, men altså vi venter stadig på, at vi kan komme ind og møde Tinka og Lasse, så ja. Vi får nogle billeder og sådan noget af dem senere, og lidt autografer. Det har jeg så ikke, så vi ses bare derovre. Hey. Prøv lige at se, hvor satisfying det der røg, det kommer bare op i den der træstamme ting. Det der sker lige nu er, at vi står i en kæmpe lang kø. Vi skal ned og møde Tinka. Jeg ryger, oh my god. Jeg hedder Tinka. Hej, jeg hedder Lasse. Hej, Lasse. Og vi har det dejligt. Ja. Kom, skat. Tak, at I kom. Tak, hej. Og i dag der har vi været inde og se Tinka og Lasse, og det var fandme vildt. Vi har fået nogle autografer af dem, og ja, det her er min. Ja. Men altså, ja. Vi fik nogle billeder og sådan noget af dem, så det var meget hyggeligt. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Vi ses i min næste video. Hop ind og smut ind på Otto Lunds kanal, hvis han uploader vloggen. Eller et eller andet. Jamen, han har lavet den samme i hvert fald næsten. Men vi ses bare, Krille Pister, i min næste video. Og så må I meget gerne like den her video, subscribe til mig, og kommentere ned i kommentarfeltet, hvad jeg skal lave i min næste video. Vi ses. Kaboom! Pah!